I Sverige, der raser debatten om det, der hedder kønsneutral opdragelse af børn. Kritikere siger, at børnene de bliver forvirret af opdragelsen, men alligevel bliver pædagogikken mere og mere udbredt. Yippie! Linus Lindell er på legepladsen med sine to børn, Sasha og Nikki. Han har valgt at give begge børnene navne, der både kan være drenge- og pigenavne. Om jeg ikke altid vælger at sige, hvilket køn Sasha er, utan jeg siger Sasha i stedet. Og at det kan forvirre folk, og vissa vil veta könet, då brukar jag ställa motfrågan att varför vill du veta, varför är det så viktigt? Linus Lindell går ind for en kønsneutral opvækst. Derfor bruger han ikke ordene han og hun, og han kalder ikke sig selv far, men forældre. Vi giver dem tilgang til i stort set alt. Alle färger, alle klæder, alle leksaker. Pædagogikken har skabt voldsom debat i Sverige. Kritikere siger, at børnene bliver forvirret, men alligevel bliver flere og flere børn sendt i kønsneutrale skoler og børnehaver. Og så må forældre og bedsteforældre vende sig til at droppe han og hun, ligesom Linus Lindell, og i stedet sige høn. Den dagen det hende, da Sasha vil definere sig som pojke eller flicka eller som hen, så det er klart, at vi kommer velkomne det. Det er ingenting, som vi kommer begrænse dem i. Men vi kommer fortfarande kæmpe for, at de skal have så breda roller som muligt, uanset hvordan de vælger at definere sig.